Du bliver nødt til at invitere mig, siden jeg aldrig kan invitere dig. Jeg er ikke inde nu, så jeg er okay. Okay, prøv lige at sige noget. Har du det? Okay. Prøv lige at invitere mig. Sådan. Jeg har ikke fået noget, man kan join dig. Jeg håber, hun har mange kills på hende. Spent gunpowder. Smells like victory. Me ain't afraid of much, but losing, that'll be a drag. Jo. Det virker fint nok. Introducing your champion. Ja, 400 en af den. Du har mere flere kills, så du har ingen så lidt. Nej. Men stadig det betyder vi ved han jump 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 godt jump. Jeg er klar. Nej, vi kommer ikke ned først. Nej, så vi går herover. Lad os tage alle tingene indenfor. Ja. Der er også mere Nå, han hopper derhen. Nå, så dør han. Måske. Hvis han rave, så han kan faktisk have en chance. Det tager en af dem her. Spørger den noget på? Ja. Det var det ikke på min side snyd. Fuck the lord. Yes. Yes. Der er våben her. Skal du have den eller nej? Det er ikke det våben, gider jeg ikke. Der er det samme våben her, den sejrer. RE-45 her. Someone... Light ammo here. Attention. First blood. Hey. Attention. Energidrik og nogle chicken wings, altså. Du gider. Yep. Hvorfor er det så godt at springe? Hvorfor er energidrik så godt, altså? Altså med just one simple question. Det er fordi vi har en addictive personality. Det er klart, vi er ligesom... Vi har en drinking disorder. Vi er børn af... to... En sådan fuldtidsalkoholiker og en deltidsalkoholiker og to der rører. Det er utroligt at vi ikke er begyndt at drikke altså. Eller at ryge for den sags skyld. Jeg synes ikke en smule energidrik, en lille smule for meget energidrik. Vi er endda, hvad hedder det? Fedt, hey, der er en der, man har set ham. Jeg så godt, der var nogen her. Der er en lige udenfor. Jeg kommer faktisk ned endnu. Men ned. Der er en mere. Der er 45. Han er lilla, hvad hedder det, armor ham der. Ja, jeg har skudt noget op for ham. Han ved jeg.
Jeg kommer. Den er nede. Den anden nede. Den ene har en herinde. Han er ikke meget tilbage. Hun kommer ud nu. Ja, wow, ja. Hvad laver ham der? Hvor er han? Oh, han er langt væk. Okay. Yes. Okay, nice try, dude, but you're bad. Jeg kan sikkert nå det. Vi skal bare gemme os. Gemme mig. Two of them have a little health left, and the last one has also a little health. But they're healing right now. Så er der en ringer. Han spurgte om det var hos lægen. Hvor er du på den anden side? Fik hende ned? Ja, jeg har sådan en healing drone, ikke? Så bare stå i den her. Ja. Jeg går bare nogle flere shields. Jeg har også godt. Og jeg har de begge to guldting herovre. Jeg er på charger. Nej, han har nok taget alle fucking sjælen. I need nothing, you know. Gotta hop up here. Turbo charger. Jeg kan bare gå på nogle attachment. Har du noget mere, hvad er det, det hedder? Godt. Ja. Yeah. Jeg har en, tror jeg. Give me a sec. Recharging shields. Na. Han er wingman, eller like Martin? Hvad? Han er wingman. Hej. Okay. Han er vel også en. Nej, han lever bare. Han tror, han har mig. Prøv at se mig. Se, hvor jeg står hen. Her kan man stå. Wait, what? Wait, what? Kan vi komme ned? Wait, what? Hey, man. We're stuck. The fuck is this? Åh, hey, jeg tror mig her, ja. Og jeg røg ud af spædet. Jeg røg også ud af spædet. Og den, jeg kan godt åbne op igen. Så hey, nej, men jeg røg sådan. Fuck weed. We can't die here, man. Kan man godt skyde igennem? Nej, men man kan ikke skyde igennem. Heal yourself and... Prøv at holde op, der var jeg ikke holde op. Jeg er ikke kommet op. Måske. Man kommer ud. Fuck, er det her for noget shit? Jeg prøver stadig at se, om man kommer ud herfra et eller andet sted. Yep. Ja.
Jeg kan ikke finde en kæske katun mere. Good. Inside this next ring. Jeg ved, om jeg vender, mand. Det har været. Hvad skal der for det? Star Wars The Force Revival, den nye app, skal være ude i går. Den er ikke ude endnu. Kan se dem kæmpe? Det er sjovt, jeg har. Fuck, han er dumme, han er. Der er kommet en ny fucking ud. Hvorfor kan jeg ikke se den også derhen? One piece with man. Hvor siger du ikke noget, Rikker? Han er så død, han der. Beginning rim countdown.
Fuck, det er en lang kamp, de har haft dem her. Det er 3 teams, mand. Nej, det kan ikke passe. Der er kun 3 teams tilbage, det vil sige, at jeg er den ene af dem. Og hvis de ikke kan finde mig, så bliver det nødt til at slå mig selv ihjel, jo. Jeg har ikke så meget liv til at hætte op, mand. Det er problemet. Nearby. 1 minute to go. Throwing thermite. I'm out of fire ring. 45. Rings close. Easy 30. Huh. 10 seconds. Close ring. Skubber fra. Using a med kit. 1 sec. Taking a knee. Patching up. Using a med kit. 1 sec. Using a med kit. 1 sec. I'm okay, come out. All painless is contact. Throwing thermite. Rings no. Yeah, no.
fix your game. Er du klar? Yes. Fuck, det var et træls. Det var træls, jeg får jer ud, altså. Jeg røg ud. Altså, jeg ved ikke. Vi kunne nok ikke have vundet. Hvis de bare var gået ud, hvis de ikke sagde, der er måske en bug, der er sparket ud, altså. Så skulle jeg have vundet. Han er også Wraith, ham der mand. Wraith. Mm-hmm. Jeg kommer lige klar først. Hallo! I am ready too. Why is no one talking in this game? I don't understand. Why are you talking? A game where you can have a text speak, you know. Nej, hvad hedder det? Talk. Hvad hedder det? Press to speak. Voice. Mic. Voice chat. Yeah. Voice chat. Big chat. Voice chat, I guess. Introducing your champion. Pain. Death. Nothing phases me. Hey, stay on me. I'm the jump master. I'm the jump Pain. Master. Tev. How are you feeling about this area? Heard that. Hold on tight. It's time to drop shock and rock. Der er bare andre folk, der lander her. Jeg har set det. Går du til venstre? Nej, jeg går til venstre, så går du til højre. Ja. Jeg har våben her. Jeg har våben her. Der var Svend. Han er nede. Er du i gang med kæmpe? Han røg ned med det samme med en. Eller han røg ikke ned med det samme med det. Ja. Han prøver at dræbe mig. Kom her. Ja, jeg fik ham ned. Okay. De er ikke døde, jeg slog dem bare ned. Ja. Yes. Der er en herinde. Det handler ham der med, han er ham med traps, ja. What the fuck? Okay, kom ned den der. Nice, got nice. Get me up. Hold tight, I got your back. Thanks. Help John if you need it. Let's loot resten. Attention. There is a new kill leader. New kill leader. Call him if you spot him. Let's go there, hand maker. Something good this way. Check it out. Yeah, come on. Det kan godt ligge her, når en skull piece er en. Gouden er faktisk rimelig god. Hvad hedder det? Ja, Scouten, ja. Det er altså, det er en sniper, ikke? Så den skader rigtig meget, og den skyder fucking hurtigt. Bliver skudt på? Ja, jeg dør næsten. Okay, kom her. En af dem rammer rigtig meget. Fuck, ja, den ene også rammer rigtig meget. Jeg er nede. Nå, der er en ved siden af mig. Fuck, hvordan dræser han mig så hård? Den ene, jeg skadede den ene for over, jeg skadede den hen sådan for 180 eller sådan noget. Og så tog han alt mit skjold. Han er død, ham her. Oh my god, han er lort. Godt, han er så god, hva'? Yes. Der er ikke meget at spille. Skal vi ikke vente, til vi kommer nogen ind?
Det er bare sådan nogle videoer. Martin. Yes. Hvad er du for en, ha? Det er ikke så meget. Fuck, du er nu mærk. Det finder jeg. Yes. Spørg.